det er William igen. Mig og Christian, vi har lige filmet en trampolinvideo til hans kanal, og nu gør vi det til min. Altså Christian, det er Dino Gamer. Han kender jeg nok. Hej. Jeg har lige lært at lande på benene med en salto i dag. Det er mega skægt. Ui, hov. Ups. Nå, jamen jeg tænker, i dag så skal vi lave nogle syge trampolintricks. Nej, ikke det. Christian, tig stille. Når jeg skal spise hos Christian i dag, så det bliver hyggeligt nok. Han har altid måske. Han har altid spist hjemme hos mig, så håber vi, at jeg kan spise hjemme hos ham i dag. Så, ja. Ui. Men jeg tror, min pik. Men jeg tror, vi lige laver lidt trampolinvideo, så vi skiftes til at filme hinanden. Så jamen, det bliver rigtig sjovt. Så ser vi, hvordan det går. Og jeg lægger link til Christian i beskrivelsen. 2 sekunder. Okay, I skal tjekke min kanal ud. Prøv at se her. Nej, William står lige stille. Man skal lige kunne se det. William! Nej, vi skal ikke se min video. Nej, det er heller ikke den. William. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Okay, kan I se det? Det er de her videoer, I skal lede efter. Fuck. Ja, der er de. Og så er vi i gang med at lægge den her op. Den skal I se, når den kommer. Gå ind og subscribe til Christian. Vent lige, der kommer lige et klip mere. Nej! Sig, den kommer her. Så går den bare lige ud. Kom nu. Se, den kanal skal I gå ind og subscribe til. I skal nok rulle lidt langt ned, når I søger på det. Men I skal bare finde det der billede. Hold den stille. Find det der billede. Yes. I så Nu skal vi til at lave trampolinvideo. Fedt. 2 sekunder. Eller det hedder jo så 1 millisekund for hjernen, da vi klipper, fordi ja, altså der kan gå 5 minutter mellem vi laver klip. Men men nu filmer Christian mig lave en salto. Er I klar? Yes. Jeg laver kraft med salto, og det er første gang i dag jeg laver den, hvor der er alt andet. Fail. Hallo, credits. I må ikke se, hvor jeg bor, men I kan se det her. Hvis I kender mig, så slår jeg ihjel. Men jeg bor oppe i det øverste vindue. Are you ready, guys? Shit! Jeg har lige vist den, hvor jeg bor. Okay, fedt nok. Så kan de komme og hjemsøge dig. Nej! I må ikke vide, hvor jeg bor. William, du skal lade være med at fejle. Nu viser jeg lige, hvordan man gør. Nu laver Christian salto. Er I klar? Flyvende mad? Ej, det var ikke dårligt. Fuck, han er god. Han har også haft trampolin længere tid end mig. Altså, jeg fik min første trampolin. Kom ind. Nu filmer jeg dig lige. Nå, undskyld. Altså, jeg fik min første trampolin, da det var 2 år. Og så fordi min lille søster, hun faldt ud og brækkede armen. Så salgte min mor den, fordi hun gad ikke have flere ulykker på den. Men nu er jeg her hos Christian, og jeg håber, jeg må komme og hoppe på en trampolin, når jeg vil. Næste klip. Perfect view of the skies. Blue in the skies. Det er min flotte have. Au! Min dealer. Okay, jeg skal nok filme nu. Jeg har det på kamera. Du fejler hele tiden. Det var fordi, kan du huske, der fejlte eller? Ja, den skal I gå ind og se min video. Det er fucking skægt. Jeg kommer. Jeg laver en salto. Er I klar? Ja, prøv lige at gendanne det. Jeg laver en salto. Kom til. Og så, fordi at jeg kommer til at sætte af. Sådan der, så flyver du hen i nettet. flyver jeg. Og så gør jeg sådan her. Jeg slår min omsende. Gå ind og tjek det ud på Christians kanal, det er mega skægt. Og hvis der, skriv ned i kommentaren, om de her vlogs og videoer, det er sjovt. De bliver for lange. Og ja, om det er sjovt, fordi Christian synes, de bliver for lange. Nej. Det synes jeg ikke. Jeg kan godt lide at se lange videoer. Det synes jeg ikke, den er. Den sidste video, den var for lang. Nå, random blog og pis. Og pis, ja. Den ser Christian var blevet lidt for. Ja, 11 minutter. Slap dog af, mand. Kom nu, så skal du ikke filme længere. Nå, hov. Guys. Mig og Christian skal lige prøve noget. Vi prøver at hoppe. Få min telefon til at hoppe så højt vi kan. Nej, men der er saltoen. Og så vi lægger den på midten af trampolinen. Og så ser vi, hvor højt den flyver, og hvor langt den flyver. Og det optager jeg selvfølgelig. Så næste klip. Okay, guys. Nu skal vi filme. Ja. Er I klar? Nej, hvor ser det langt ud.
lægger den ind på midten igen. Er du klar? Jeg tror faktisk, min telefon går i stykker. Jeg tror sgu ikke. I got no idea. But it's pretty fun. Ui! Så var han lige ved at kramme mig i hovedet. Det er fordi, jeg lavede sådan en helt udstrakt salto. Ja, okay. Nå. Næste klip. William laver en sidste salto nu. Og så slutter vi. Vi skal lave noget andet. Ja, vi skal ind for. Så. Den fader der kraften. Nå, vi ses!